Hej YouTube. Velkommen. Vi er lige, det er Farmer Studios, og Gaming Farm. Farmen. ja, nemt. Vi optager begge to på en Survival Island, en form for Let's Play, vi lige vil lave her. Yeah. Og ja, vi optager begge to. Det kan godt være, at vi snakker ind imellem hinanden på et tidspunkt måske. Men skal vi ikke bare komme i gang? Må jeg lige give en idé? Måske skal vi lige herop, for vi ikke smadrer tingene. Nå, den fikser det. Kan jeg ikke gøre det herindefra, tror du? Ja, jeg fik lige 2 sekunder. Er det ikke? Så, nu skal du gerne op. Så kan jeg lige get dig op. Præcis. Det må jeg lige undskylde, det var en lille fejl. Vi er klar igen. Hvor går vi lige træet? Hvad skal de her serier være cirka 20 minutter, 20 minutter lange? Er ikke det godt, cirka? Så ved I det, YouTube. Cirka 20 minutter lange. Lav lige crafting table. Ja, jeg har fået en saplings. Godt. Og så skal I bare huske derude. I skal huske at abonnere. Det er nemlig første gang jeg har sagt det. Men det må I gerne. Det vil jeg godt lide. Det vil jeg rigtig godt lide. Hov, jeg har fået det æble. Æble. Det er rigtig dejligt. Det er rart, ja. Jeg tager det. Og jeg står ude i vandet. Jo. Så. Jeg har lidt lunt på 2 ævler. Har du fået nogle ævler? Nej, jeg kunne få 3. Har du fået en sapling fra træet? Så er det ærgerligt, så jeg har fået en sapling. Okay. Ind i 2 sekunder. Ja. Og nu, YouTube nu, altså, jeg har snakket lidt om, at jeg vil spille Ticket, og Undskyld. jeg tror faktisk, det bliver en mulighed. Jeg skal bare lige få server op og køre, så tror jeg snilt, jeg kan få lavet det. Så det bliver nok inden for de næste en halve måned, tror jeg. Jeg tror, det bliver ikke lige, lige inden for de næste par uger. Så. Det er jo lige, Så det. det er jo lige det værste at holde til. Ja. Så det er en mulighed. Men som sagt, det er ikke sikkert som lovet. Og jeg har jo lige tænkt på, hvilket slags spil jeg skal spille på her for tiden, men jeg ved ikke. Jeg gider ikke sådan noget browser gaming, tror jeg. Jeg overvejer, om jeg måske skal spille. Det ved jeg sgu ikke. Jeg overvejer at købe Skyrim. Det er fucking awesome. Ja, det er det ene. Eller Call of Duty. Det er rart. Det er Call of Duty. Jeg må undskylde, hvis der kommer lidt baggrundsstøj. Ja, det tager vi med os. Det er altså ikke en ret kanal, I kommer det. Ja, fandme ja. Der er ellers vand dernede, så ved vi det. Så. Skal jeg sætte de 2 saplings, jeg har? Det må du meget gerne. De kan lige så godt blive store. Ja, fordi vi har brug for 3. Så. Ja, jeg har 1 stykke træ. Jeg har 9. Ja.
Er det meningen, vi skal ud til den ø derude, eller hvad? Hvor er vi? Derude, hvis du kigger til højre. Der. Der burde gerne ikke være øer omkring os, men vi kan tage en sejltur, når vi får bygget en båd. Det var det, vi kunne. Det er pisse over, som du. Så skal vi bare lige have fået det hele ude. Ja. Og så er vi snart klar til at komme ned med mine. Ja. Jo, lak. Hvad Jeg laver bygger du? lige en rakke, så vi kan få noget cobblestone. Smart. Jeg faldt. Knap så smart. Og det dækker hele til. Du kan bare springe ned i hullet. Jeg griber dig. Kom så. Spring ned i det hul. Nu bliver vi nødt til den her vej. Hvordan fanden kommer vi op? Ej. Du greb mig ikke. Ja, vi... Nej, det glemte jeg. Nej. Har du en øks med til mig? Ikke. Han er klar. Nej. Har du en øks med til mig? Eller en pickaxe? Har du en pickaxe til mig? Kammerat, har du en pickaxe til mig? Ja, jeg har bare ikke fået den. Den ligger nede i minen. Nej, Ja. du ved godt, der ligger iron hernede, så vi skal have lavet en iron hack. Det er bare en stenhak. Ah, der er zombies. I hate them. Er det ikke meningen, man skal dræbe dem? Jo, god fornøjelse. Ui, water. Og der er sgu da mange. Ja, men jeg hader dem. Cut that. Now we're gonna go to attack this apple. Wow! Die, motherfucker! Ah! You're gonna die! Yeah! Vi går du der? Ja, jeg dør. Jeg vil ikke dø. Forstår I det? Hjælp! Ja, var det bare lidt svært, eller hvad? Du var bare alt muligt, mens jeg kun har et æble. Yes. Ja, nu har jeg kun et liv. Tak, Mathias. Hey, jeg har fået et æble. Ja, jeg startede så midt ude i vandet. Og jeg tabte, men du burde gerne have fået 3 æbler. Ja, det har jeg også. Nu skal vi have noget kul. Vi laver nogle fakler. Tak, fordi du kunne smide en pickaxe. Hey, fuck, der skete en fejl i min. Kan I se det i YouTube? It's a server fail. Nå, kan jeg lige få en pickaxe? Den er. Dakker. Og jeg har fundet kul. Mangler du det, så går jeg videre. Kan du ikke lige sætte en tortis? Må jeg lige få min pickaxe igen? Jo. Ja. Skal du dø igen? Værsgo. Giv mig den. Vi skal have lukket for det vand. Ja. Du vil da gerne have vand. Hey, skal du slå? Ui! Min ting, mand. Hvem var det lige at slå mod mig? Det ved jeg ikke. Der er en zombie hernede. Tror jeg. Som var lige bag mig. Okay, værsgo. Ej, vi skal nok være ordentlige. Værsgo. Det var det, jeg kunne blive til. Jeg går lidt videre. Vi skal lave en kiste. Ja, nu slår jeg altså efter iron. Fucking awesome, du. Det er muligt det.
Sådan den var nu ikke så god. Nå ja, nu skulle jeg lige gøre det der med lys der. Hold nu kæft. Lys, hvor var det henne? Videoindstilling. Var det under video settings? Det er bare sådan noget. Det er for jeres skyld, Det er YouTube. ikke for snyd. Der er ikke mange, der mener, det er snyd. At det er snyd. Du lukker jo røven YouTube, for det er ikke sådan. Hvorfor er du henne? Er det her, du gemmer dig? Ja. Jeg er oppe ved vandet. Nå. Nu graver jeg bare en masse kul. Nå nej. Så det er sjovt med alle de Minecraft-videoer, jeg laver, der ender det med at bare... Nej. For jeg er the profes. Nej, det ender med at bare miner hele tiden. Sådan, ja. Så. Nå, jeg har 4 blomster. Nej. Nødrige. Hvorfor har du sat bare et stykke træ der? 2 stykker træ. Et sgu lille fejl. Ej. She lives the game. Og jeg bare fordi nu kommer der snart zombie, eller hvad? Ja. Jeg laver lige en ovn. Ja. Kom ind nu. Nu ved folk din IP. Nå, hej. Hvad? Har jeg ikke min IP? Kender folk din IP? Hun har bare lige set whitelist på den server. Ej, goddammit, mand. Vi satser på, at din kanal ikke bliver så berømt. Det var fandme også. Goddamn. Nej, det går nok. Jeg laver den om. Det er bare min hamachi. I kan ikke bruge den til noget, før jeg med lukket ind. Hvad fanden laver? Ej, mand, jeg magter ikke zombier. Jeg magter jer ikke. Jeg kan ikke lide jer. I er ikke velkommen. Du er bare svær i min dør. Du er bare lidt svær. Ej, kom. Du er også bare lidt svær. Nå, ja. Nå, men det er cheat. Jeg hedder bare alle æblerne, så. Og det er bedre, at du gør. Kunne du ikke komme skeletter her, så du kunne få noget bone med? Kan du ikke lægge tingene ind i kisten? Så jeg kan der. Jeg gider heller ikke creeper. Nej. Er der creeper dernede? Ja. Det er bare hurtig arbejdsdrift. Ved min er der sket sådan en eller anden serverfejl, så der står 2 zombier og kigger ind mod væggen. Det var da ikke så godt. Nej. Ups. Ej, hvor næren. Jeg skal vi få en udgang. What the hell are you doing, man? Fylder hele... Nej. Ej, ja. Nej, det kan man ikke. Nej, der er en lille smule server der ikke. Hua. Oh my god. Ja, præcis. Okay, der er vi igen. Hvad gør vi? Der er faktisk ikke så meget, Vent på, at træerne gror. Okay, fjern torsene nede i hulen. Vi skal Hvorfor? have monstre. De har brug for monstre. Kæft, du er klog. Jeg ved, hvordan det er, vi gør, så træerne gror hurtigere, Mathias. Vi giver dem noget bum i. Nej. Lag. Sådan. Jeg ved, hvordan de gror hurtigere på en smart måde. Så står stiger på dem. Det skal jeg lige vise. Nej.